Filmer. Higher highs. Sådan. Jeg ses den polske luder i sin naturlige residens. Den er ufattelig stupid og kan ikke finde ud af at forlade sin midlertidige bolig. Niklas Trampolin. Han er røvgrim. Men den eneste art med en 40 meter lang pik, som man kan gemme ind i sin tarm. 40 millimeter. 40 meter. Man kan se det. Hans normale farver er skrigende hvid, rød og sort mellem ballerne. Det er den normale udseendes beklædning for dette svin. Måske skulle han snart flytte sig, siden han er grim. Niklas. Jeg er ikke Niklas. Måske skal du have en skidesvamp i øjet. Eller skal du have den i øret, så du aldrig kan høre noget. Hør sig det! Hør sig, hvad han kaldte mig! Det er svin! Jeg ved godt, du gerne vil have de løg. Nu forsvinder kameraet på mystisk vis.